I hate National Diamantmandag. Og det er det altid 14. Det er altid en mand, det er en mandag i måneden. Og det er det i det her år er det den 14. juli, og det er det kun i juli måned 1. Det er kun en mandag i juli måned, der er det. Men i dag skal vi grave efter nogen, og hvis man finder en, så kan man vinde 100.000 kroner. Så der skal vi gang. Halløj så også alle sammen, og velkommen til den. 1000 kroner. Microsoft Bing! Det er hvad der sker. Uha, sikke et uvejr vi har fået os. Med ret kølige temperaturer på 8 grader hele ugen. Med torden og regn og dejlige sommervejr til Bornholm. Mens vi alle sammen vi har regn og torden tid. Det kan være der sker noget nu. Lunkende sommervejr, altså mega varme sommervejr. Husk at komme ud og nyde hedebølgen. Yes! Hvad der sker med den vejrudsigt, altså hvad der sker?